Opgave 5.1, der har jeg taget udgangspunkt i, at længde plus 2 gange diameter maks må være 104 cm. Og vi ved, at længden den er 90 cm. Så må diameteren maks være de 104 cm minus de 90 cm, og så divideret med 2, som så bliver 7 cm. Opgave 5.2, der er det nødt til at være udtryk nummer D, fordi at den betyder længde plus 2 gange diameter er lige med de 104 cm. Det kan ikke være A'eren, fordi den hedder længde plus 2 divideret med diameter lige med 104. B'eren den betyder længde plus diameter i anden lige med 104. Og C'eren den hedder længde plus diameter divideret med 2 lige med 104. Og det er altså ikke nogen af dem, der passer ind, så derfor må det være D. Længde plus 2 gange diameter lige med 104 cm. Opgave 3,5. Der har jeg jo taget højde i, at intervallerne x skal være fra 10 til 90 cm. Og så har jeg egentlig bare sat det ind i formlen. Y lige med minus en halv gange x plus 52. Og så er jeg så kommet frem til, at den etteren skal være 47, og så videre. Og det har jeg så sat ind i et diagram, som vi har herover. Det var så, og så er der opgave 5.4. Hvor stor må den maksimale længde være, hvis radius er 9 cm? Og den maksimale længde må så være de 104 cm minus, og så har jeg lige sat en parentes her, som er de 9 cm, som er radiusen. Det må så være gange 2. Så har vi diameteren, som så må være 18. Så jeg har bare valgt at sige 9 gange 4. Man kan også sige 18 gange 2. Resultatet det bliver 68 cm. Så den maksimale længde må altså være 68 cm. Så får du også lige en Chuck Norris joke med her. Chuck Norris doesn't call the wrong number. You answer the wrong phone.